Ja, jeg er landskabsarkitekt og har egentlig arbejdet med uderummet og det gør ved os i rigtig mange år og været optaget af det i rigtig mange år. Hedeselskabet havde fået øje på et spændende projekt nede i Sølund, og jeg i samarbejde med de personaler og brugere dernede fik strikket en idé sammen til, hvordan at vi kunne bruge uderummet aktivt i deres liv og behandling på stedet. Vi starter egentlig op i den røde have og siger, der får man brugt nogle kræfter. I den gule have, der kommunikerer vi, bruger synet og hinanden og følelser, kommunikerer lyde ud. I den grønne have, der er vi sammen og deler ro og afslapning. Og i den lille have, der giver vi slip og egentlig er bare os selv og det, der er over os og tager ny energi ind.